Der venter en rigtig, rigtig spændende kamp inde i parken, når Ajax kommer på besøg her i Europa League. Ja, vi skal ikke så klogere på, om det er en god eller dårlig lodtræk. Det kan vi finde ud af, når vi hører vores hinandens spilforslag. Men det er vel en meget god kamp for FC København, eller en god modstander for FC København. Og vi har jo set, hvad de kan i Europa League. De spiller kompakt. De giver ikke meget væk. Og jeg ved, du er i den retning, Zach. Det er, jeg tør godt sige også, at for det første, det er en fremragende kamp, fordi der er meget hype og attention omkring masser, det. Altså, masser af danskere. Danskere aktuelt i Ajax, danskere historisk i Ajax, tidligere indbyrdes møder, som er gået godt for FC København mod netop Ajax. Så jeg ser egentlig det her matchup meget, meget lige i forhold til, hvem der skal gå videre over to kampe. Men den tid, den glæde. Jeg synes bare, vi skal hylde FC København for at have fundet et internationalt snit og et internationalt format over særligt deres defensiv. Altså, for det holder vitterligt højt internationalt niveau. De mangler at lave lidt mål, for at det ikke bliver så smadret spændende, når det skal gøres op over to kampe. Men altså, defensivt, og det er sådan, de vil komme ud igen, tror jeg. Jeg synes, det er interessant statistik. De har fire gange mødt hinanden i europæiske kampe. Så spillet er. Ja, det får jeg lige lidt. Nå? Men jeg siger, det er interessant. De der fire gange, de har mødtes, hvor der også har været kval til Champions League. Det har været tre udesejre. Og så, ja. Og så er det enkelt remis. Det ved jeg ikke, om man kan bruge til noget her i 2017, at de har spillet år tilbage. Det kan jeg ikke andet end for mindernes skyld. Og nej, det tænker jeg ikke så meget i. Jeg kigger mere på, at FC Københavns seneste tre europæiske hjemmekampe er sluttet 0-0. Og det vil ikke være et rasende dårligt udgangspunkt heller at tage til Amsterdam med. Så jeg forudser en FCK-klassik med under 2,5 mål. Og det kan godt være, og det har oddsætterne jo også set, men det ser jeg så som et super, super sandsynligt udfald. Hvordan ser du kampen, Jacob? Er det også en forsigtig affære? Fuldstændig den vej. Jeg tror også, det bliver en forsigtig affære. Altså, alt peger jo i retning af, at det bliver en forsigtig affære, når man ser deres Europacup-kamp indtil nu. Og når man ser Ajax' Europacup-kamp indtil nu, de spiller 0-0 og 1-0 mod Legia i sidste runde, altså for at komme frem til den her kamp. De har kun lukket to mål ind i deres første 9 kamp i talende stund her i 2017. Så jeg tror, at FCK's defensiv står stærkt, men Ajax står altså til synligheden også okay. FCK vil være tilfreds med at vinde med. Så FCK under 1,5 mål, 1,43. Jeg har også kigget på målspil. og for at booste din, altså under to mål som et Asian-spil, så er vi over os to. Så er pengene retur ved to mål. Og hvis man så, som du siger, et par 0-0-kampe i træk, hvis man bare siger 0-0 ved pausen, noterede jeg mig, der er været på 2,5. Hvad siger til den? Det synes jeg, det lyder meget, meget godt, hvis vi deler det her opgave i fire halvleje. Ja. 0-0 i første 45. Jamen, det er overhovedet ikke. Uden at vi skal se med, vi skal se. Jeg vil bare sige, jeg har gået i kød på den her kamp nu, og ja. Der er nogen, jeg skal kommentere den inde i parken, og også i Amsterdam i øvrigt. Så det er jo en fantastisk opgave at se frem til. Ajax er uden to af deres faste forsvarsspillere i kamp 1. De er uden højreback, Joel Feltman, og de er uden Sanchez, deres kolumbianske midtstopper. Og det er jo altså nogle af dem, der har været med til at danne en god base, netop i de kampe mod Liga. Så hvis vi skal finde noget tro på, at der er lidt revner i Ajax-defensiven, så kan den godt komme der. Så jeg har siddet og krattet rigtig meget og tænkt, skulle man spille en FCK-sejr til 0? Jeg valgte det konservative FCK i Europaspil med få mål, men den er altså heller ikke helt dum. Så spiller den som siffertips 1-0? 1-0. 1-0 vil være et fremragende resultat. Jeg holder altså på den der under 2 Asian. Så vi er enige om, det bliver en kompakt affære. Spændende, tæt, intens og forhåbentlig også sjovt at se et par af de her Ajax-danskere altså på dansk grund, når FCK møder Ajax Amsterdam.